Velkommen til Røverfest i Bredebro. Vi skal nu se den store finale mellem Abtab og Haas. Hula, go, go! Og vi er i gang. Og Bent han kører, Oj, Haas kører, og Haas må jeg også nej, og Abtab kører. Hvilket hold kan hurtigt skaffe et par stribede strømper? Og det skal afleveres til Johanne. Hvem har stribet strømper på? Og vi andre. Og det er Abtab har længere afleveret. Og Haas stiger videre. Det var folk, der hurtigt skaffe en hvid makketrøje. Hvem sagde med en hvid makketrøje? Ja, og Bent han tror en makketrøje her. Og det ser ud med Abtab. Den her gang er Abtab herovre. Det er kun millimeter hold, der er hurtigt skaffe. Og her er størrelse af ravet fuldstændig underordnet. Det er BH. Hvem vil op med BH? Den kan ikke se i sagt længe. Han farer bare i. Er det navn, der har slået med BH? Jo, han har ikke BH endnu der. Vi kan nå det endnu. Og Bent han flår en BH her. Det er hvor Bent han har været sagt på Abtab, og Abtab hen. Jo, han har stadigvæk ikke mod i havnen. Vi kan nå det nu. Kom med. Og Haas, de gør det. Det er så gjort. De har for stå her. De har forbindet i år. Haas har forbindet i år. Det var forbindet. Jerngang den første måned. Johanne og Brunne. Og Johanne går frem med trutmunden. Så er vi klar. Er vi klar, Torben? Klar, færdig, go! Og Johannes skal månes, Johannes. Og Bent, han ved, hvad han giver det. Han kigger så lige slemt tilbage. Han udfordrer op til ham. Og han trutter over den derhjemme. Bent, han gør det. Har I så ikke det at slå i de discipliner her? Tak skal I have alle sammen.